Hej Christian. Christian, så kommer der lige en video af de dårdyr. Og du skal lige være ret hurtigt med lige at komme tilbage, så de lige kan få den pakket. Vi starter heroppe. Der er lavet fars i sådan løs 500 grams. Og så er der lidt fra din borg af, der er 2 plumaer. Og plumaerne, dem starter fuldstændig ligesom en flanksticks. Og det kan du også godt gøre med, at der var 2 stykker brisket der. Og så er der 2 dråbeborg og 2 Teres Major. Og så var der lige 2 kulottesteg der. Og så var der 2 ribeye. Men det er rosestegning i det hele. Det er bare fuld fart på grillen eller på panden. Og så lavede jeg 4 kort til bøf til dig. Så er der 2 yderlår til en lækker grydesteg. Og så har jeg lavet tyksteg, den er her. Der er 4 medaljoner, og så er der 4 almindelige tykstegsbøffer. Så blev der lige 4 tomahawk-stik. Og så blev der 6 T-bone. Og så er der 2 lårtunger. Og så dit inderlår har jeg lavet sådan lidt tykkere bøffer. Men du kan godt panere dem, hvis du vil. Men hvis du gør det, så skal du, bare lige trykke dem ind. Du skal ikke begynde at banke på dem, bare kun lige trykke dem. Den tynde side af det inderlår har jeg lavet i medaljoner. Så er der 2 kvældesteg, siger også sig selv. Og så er der 2 klumper. Dem kan du bruge som roast beef, til carpaccio eller til tartar. Skankerne får du ikke hakket, for inde i dem der sidder sådan en masse grimme sener. De der sener der, det er noget rigtig lort at få i din fars. Så de bliver bare pakket i en pose med barbecue og krydderier. Og så giver du det 8 timer i ovnen med 85 grader i posen. Så har du verdens bedste pullede dårdyr. Eller du kan bare tage saften og så spæde med fløde, og så bruge den her godt af på panden, og så kan du lave spise den ligesom icebrine. Du er det dårdyr. Du vender lige tilbage. Vi ses. Meine.